Dit halvanden minut, det starter nu. Så er det sat op. Alright. Loud. Er du klar? Ja, det er. Ja, super. 1 minut og 30 sekunder. 3, 2, 1. Bye.
tilbage. En runde. Tak for info. Vi fortsætter. Er du klar, Tom? Ja. Okay, 3, 2, 1, go. Igen, nu skal vi have to klar stående heroppe.